Ahmed, tak fordi du deltager i dette interview i dag. Dette emne er tydeligvis noget, der ligger dig meget på hjertet, og som jeg forstår, er det også noget, du aktivt støtter. Før vi går ind i spørgsmålene om konflikten i Palæstina, vil jeg gerne høre, hvad der motiverer en person som dig til så passioneret at deltage i enhver demonstration. Jeg er barn af folk, der er flygtet fra krig. Hele min families generation blev udslettet under regimet under Saddam Hussein. Så jeg kender til smerten, jeg kender til følelsen af at være magtesløs og se ens brødre og søstre blive slagtet dag på dag. Jeg føler, at det her det er en værs pligt, der bare indeholder lidt empati og lidt medmenneskelighed for andre mennesker end dem selv. Jeg går på gaden hver dag, og jeg går på gaden hver dag indtil den dag Palæstina er frit, og det vil ske. Min passion, den ligger i, at jeg kan ikke bare være stille og passiv omkring mennesker, der bliver slagtet hver dag, og vi snakker børn helt ned til 6 års alderen. Jeg betaler skat i Danmark, og mine skattekroner skal ikke gå til drab på civile og til eksport af våbenkomponenter til en terrorstat. Og det er det, jeg går på gaden for. Og jeg går på gaden, så vores politikere kan blive råbt op, så vores regering kan blive råbt op, så det internationale samfund kan blive råbt op. Og den danske regering skal forholde sig til det, der sker nede i Palæstina, og de kan ikke vælge at se passivt til, mens et folkemord udspiller sig for øjnene af dem. Og de ved, det sker. De kan se det, vi ser. De hører det, vi hører. Der er ikke noget af det her, der er nyt for dem. Og det er det, vi gør. Selvom det godt kan virke nogle gange, som det er at slå panden mod muren, og det ikke føles, som om der sker noget. Så min passion, den ligger i, at jeg har selv familie, der er blevet udslettet i krig. Og jeg nægter simpelthen at lade det ske for andre mennesker. For nylig blev du citeret i en artikel i Politiken, hvor du udtalte: Når jeg ikke er til demonstrationer, er jeg en knust mand. Jeg føler mig død indeni, har ingen appetit, og hverdagen virker meningsløs. Det var for 2 måneder siden. Men hvordan har du det i dag? Jeg vil sige, det er kun blevet forværret. Ja, det er ikke, fordi jeg har det bedre. Jeg alle de normale ting, jeg plejede at gøre før i tiden, at spise et måltid og tage ud med mennesker, jeg godt kunne lide at være sammen med, det føles meningsløst, fordi jeg ved, hvad der sker nede i Palæstina. Og jeg ved, når jeg indtager et måltid, så tænker jeg, at jeg ikke har fortjent det her måltid, fordi jeg ved, at der er folk, der prøver at mætte sig selv ved at sidde og spise græs fra jorden. Ja, det er en ulidelig smerte, der kun bliver forværret hver dag, fordi drabstallene de stiger, og den danske regering gør ingenting, og Vesten gør ingenting. De fortsætter med at støtte det her folkemord, der udspiller sig for øjnene af dem. Så jeg er stadig en knækket mand. Men jeg vil ikke lade det knække mig så meget, at jeg ikke vil gøre det, jeg plejer at gøre. Jeg vil gå på gaden hver dag, og jeg støtter det her indtil den dag Palæstina er frit. Men situationen, den er ikke blevet bedre. Den er kun blevet forværret. Sidste gang jeg blev citeret for det her, det var 2 måneder siden. Der er 12.000 mere, der er døde siden det. Og jeg har svært ved at beskrive det her med ord, fordi ord kan ikke beskrive smerten, der foregår dernede, og det vi ser. Så jeg er en knækket mand, men jeg stopper ikke med at give op, og der er håb derude. Fordi jeg ved, det nok skal lykkes en dag, at Palæstina bliver frit, og de får samme muligheder, som vi andre har. Og de har samme drømme og håb, som der forhåbentlig en dag kan blive realiseret. Men jeg er en knækket mand. Det kan jeg ikke komme udenom. Vi bemærker, at medieopmærksomheden omkring krigen synes at aftage, som en trenden er forsvundet. Hvor kan folk i dag finde pålidelige nyheder om konflikten? Jeg tror ikke, det kommer bag på mange af nogen af den her såkaldte krig, det her folkemord, der udspiller sig for øjnene af os, er den mest dokumenterede krig i nyere tids historie. Du kan finde information om den her krig overalt på sociale medier. Al Jazeera for eksempel er meget god til at dokumentere, hvad der virkelig sker nede i Gaza. Så det, man siger, at man ikke kan finde nok information, og man skal have verificeret alle de her ting, der kommer op, det er løgn af latin, hvis man bare gider at kigge og scrolle lidt ned på sine sociale medier eller andre nyhedsbureauer, så vil du hurtigt finde ud af, hvad der foregår nede i Gaza. Men jeg tror, grunden til, at vi ikke hører om det her, det er, at medierne er købt. De bidrager til den her propaganda, og de bidrager til at skulle skabe en splittelse mellem med palæstinenser og og almindelige danskere herhjemme. De skaber et billede af,
at israelerne er ofrene her, og den zionistiske besættelsesmagt har retten til at forsvare sig selv. Men forestillingen om Israel forsvarer sig selv er lige så absurd som en voldtægtsmand, der forsvarer sig selv mod sit offer. De danske medier, de snakker så meget om terror, men de laver ikke andet end at udsætte den almindelige dansker for psykisk terror. Vi kunne bare se her med Krudttønden, at det terrorangreb, det skete her i Danmark. Og selvfølgelig er det bedrøveligt, når sådan noget sker. Det er helt uhåndgribeligt, og det kan aldrig retfærdiggøres. Men det er jo en konsekvens. Det er jo en konsekvens af vores egne handlinger ude i den hvide verden. Hvad vi foretager os udenrigspolitisk, det falder altså tilbage indrigspolitisk. Det svarer lidt til at skide, mens man prøver at stå på hænder. Man rammer altså sig selv i hovedet. Så jeg vil sige, de danske medier, de viser det, de gerne vil vise, og får israelerne til at fremstå som ofre. Selv når vi tager udgangspunkt i den 7. oktober, den her krig startede ikke den 7. oktober, den startede i 1948. Hvorfor hører vi ikke om de såkaldte palæstinenser, der lider under den her moderne koncentrationslejr, som de befinder sig i? Men det er ikke, det er ikke til vestens interesser. Vi har en regering, der støtter en besættelsesmagt. Vi har en regering, der står side om side med en besættelsesmagt. Og hvis vi skal sammenligne det her med noget, så kan vi jo sammenligne det under den gang, da Tyskland var besat, Nazi-Tyskland var besat, hvor 5 millioner jøder blev udslettet og dræbt. Det minder meget godt om det, vi ser i dag. Så jeg vil sige, at vi hører det, vi gerne vil høre, men det er aldrig til palæstinensernes fordel. Palæstinenserne bliver udsat til at være dem, der er skurke, og israelerne til at være dem, der er ofre. Det her, det passer ikke ind i vestens reform, og den her propaganda, Vesten den fører. De danske medier er købt og er underlagt og skulle fremstå som at stå på israelernes side, og det kan jeg ikke godtage, og det er der ikke nogen af os, der godtager. Og det er der heldigvis mange. Vi har heldigvis en stor opbakning til det her, og det er også derfor, vi går på gaden hver dag. Fordi vi ser ikke den her mediedækning blive dækket ordentligt. Vi ser kun, at når det er en israelsk hund, der bliver bombet, og så er det på forsiden af alle nyhedsmedier. Hvordan kan vi, der ikke bor i Gaza, hjælpe beboerne der? Jamen gør det, vi gør nu. Råb højt. Vi er Gazas stemmer, og vi er palæstinensernes stemmer. De er blevet gjort stemmeløse. De har fået frataget almindelige menneskelige rettigheder. De har fået slukket for strømmen. De har fået slukket for internettet. Vi må og skal, og det er vores pligt at råbe op og demonstrere og donere og tage fat i en hel masse initiativer, der kan hjælpe befolkningen nede i Gaza. Vi skal sikre humanitær hjælp. Vi skal sikre at donere. Vi skal sikre at samle sammen. Og selvom det ikke virker meget, så gør det en stor forskel. Man kunne selvfølgelig også gøre andre ting, men det vil ikke være påpasseligt at gøre. Man kan ikke rejse ned til Gaza, man kan ikke gøre noget derfra. Så det, jeg tror, vi gør her nu, det er godt, og vi må aldrig holde op. Fordi jeg tror, jeg tåler ikke mere at se børn på min egen nevøers alder blive massakreret og blive lemlæstet og blive opereret uden bedøvelse. Vi kan og må og skal demonstrere, råbe vores politikere op, råbe Vesten op, råbe den danske regering op, rykke det internationale samfund op. Vi har underskrevet konventioner, der gør, at vi som et demokratisk land ikke støtter på nogen som helst måde et folkedrab. Israel er anklaget for folkemord, og ICJ har valgt at gå videre med sagen, fordi der er tilstrækkeligt nok beviser for, at der bliver udgået et folkedrab i nyere tid. Men den danske regering sidder stadig passivt til, mens folkemordet det fortsætter. Så vi skal og må demonstrere hver dag. Vi skal råbe vores politikere op. Vi skal engagere os i de her interview. Vi skal engagere os i den politiske debat. Og det er det, jeg tror, vi kan gøre herfra, for ligesom at give Gazas befolkning et håb, og der er håb. Og vi gør alt, hvad vi kan, selvom det nogle gange kan føles håbløst. Dette er sandsynligvis den mest dokumenterede krig på jorden, og alligevel fortsætter det blodige grafiske indhold med at dukke op på vores sociale medier. Mener du, at verdens ledere bærer ansvaret for at tillade, at krigen fortsætter, og især de arabiske nationer? Jeg kan svare det meget godt. De vestlige ledere, det er deres blod, det er deres blod. Det er deres blod, der flyder rundt ned i Gaza, og det er på deres hænder. De har startet det her, og nu kan de ikke slutte det. Israel blev givet på et ulovligt grundlag af FN, fordi under 2. verdenskrig, der sagde man, at jøderne skulle have et land. Det er fair nok, men du kan ikke
Du kan ikke bare gå ind i et andet land og så sige, hey, nu er der nogle andre, der ejer det her. Det er ikke sådan, det fungerer. Jeg vil mene, at vestens ansvar i det her, det er så stort, at det næsten ikke engang det kan næsten ikke engang forklares. De er årsagen til alt det her, og de har været med til at skabe den her krig lige siden 1948. Og de arabiske nationer, jamen ved du hvad, de fortjener også en del af kritikken. Fordi de ser bare passivt til, mens de kunne åbne grænserne, så folk kunne komme ind. De kunne åbne for humanitær hjælp. De kunne stoppe den her krig. Men det er ikke det, vi ser. Og jeg vil også gerne sige, der er rigtig mange arabiske lande, som kunne have gjort rigtig meget. Og Yemen, Irak, Libanon og Iran, de er det mindste nogen, der ikke har solgt deres sjæl for politiske interesser, lidt olie og lidt penge. De er der, de har støttet, og de gør det stadig. Så man må heller ikke blame hele Mellemøsten for ikke at gøre noget, fordi de gør det, de kan. Tag et land som Yemen, der støtter Palæstina og stopper alt det her, der sker, men stadig bliver angrebet dag på dag. Irak, 1 million irakere døde i 2003. Afghanistan, der var besat i 20 år. Jeg mener, at vi alle har et ansvar. Og det er vores pligt at gøre noget, mens vi ser børn, kvinder og ældre mennesker blive massakreret og blive myrdet fra luften og til fods. Tror du stadig, at en tostatsløsning er mulig? Der findes ikke en tostatsløsning. Der findes blot en enstatsløsning, der er lige for alle. Jeg mener ikke, at palæstinenserne skal bøde for, hvad der skete under 2. verdenskrig. Det kan og kan aldrig blive deres ansvar. Ordet, for eksempel antisemitisme, det gør så meget gældende i medierne her for tiden, men det var altså ikke araberne, der gassede jøderne. Så jeg mener ikke, at palæstinenserne skal stå til ansvar for andres handlinger. Jeg mener, der findes blot en enstatsløsning, og så er det op til palæstinenserne at afgøre, hvem de vil have ind i landet, ligesom vi ser i Danmark. Det er jo ikke alle, der kommer ind i landet. Det er noget, folk skal søge om. Så jeg mener, at den zionistiske besættelsesmagt, den skal ophøre, og den skal ophøres permanent, og den skal væk, fordi den bidrager ikke til andet end krig og terror. Og så må det være op til den enkelte palæstinenser at afgøre, om de vil leve side om side med Israel. Og ja, dem, der er født i Palæstina, dem, der har været der siden start, de har selvfølgelig lige så ret til at være der som en almindelig palæstinenser. Men folk med dobbelt statsborgerskab, de må deporteres ud til de lande, de kommer fra. Og så må den palæstinensiske regering afgøre, hvem de vil have ind, og hvem de ikke vil have ind. Så nej, jeg mener ikke, der findes en tostatsløsning, og det har der aldrig gjort. Så hvad gør vi så? Jamen, vi bliver nødt til at starte med at kigge lidt indad, og se realiteten i øjnene, og forstå den virkelighed, som Gazas befolkning lider under. Og når vi begynder at gøre det, så vil vi begynde at åbne øjnene for det, der sker. Og når vi åbner øjnene for det, der sker, så vil vi hurtigt se, at der sker et folkemord for øjnene af os. Og at vi ikke i nyere dansk historie kan støtte op om det her. Det ser vi så mange andre lande, der vælger der tager afstand fra det her. Desværre er den største militærmagt, USA, har jo ligesom en finger i spillet også. Hvis vi anerkender USA som den store rocker, så betegnes danske ministre som små supporter, der bare gør, hvad der bliver sagt. Fordi de kan ikke gøre andet. USA er den største vestlige leder, og mange retter sig under, hvad de siger. Så selv hvis folk de vil gøre noget andet, jamen så kan de ikke. De er på magten, og de er i alle lande. Men hvad kan vi gøre? Jeg tror, vi skal starte med at få ophørt den her zionistiske besættelsesmagt, som siger det meget klart og tydeligt. Vi er ikke i krig med mennesker, vi er i krig med dyr. Og hvis man kan støtte op om sådan nogle her udtalelser, så ved jeg ikke, hvad man skal gøre. Men den her besættelsesmagt, den skal ophøre nu. Den zionistiske besættelsesmagt, den udøver terror, krig, drab og hverdag. Og jeg tror kun, den kan blive fjernet ved en militær indsats. Det er det, jeg tror, der skal til. Er der noget, du gerne vil dele med folk i Gaza, hvis de skulle støde på den video? De er ikke alene. Og hele verden står bag Gazas befolkning, og vi ser, og vi hører dem, og vi mærker deres følelser. Vi sympatiserer hver dag med dem, og vi går på gaden hver dag for at demonstrere for et frit Palæstina. De skal ikke give op, og de må ikke give op, og det gør de heller ikke. Palæstina bliver frit, inshallah, og det gør det inden længe. Vi hører jer, vi ser jer, og vi mærker jer alle sammen.
Ahmed, tak fordi du er her, Tusind tak for muligheden. og jeg håber, at du bliver hørt. Tusind tak.